Hej, jeg vil gerne fortælle om det her titreringsforsøg, som vi har lavet. Og formålet med det her forsøg, det er ligesom at finde ud af, hvor mange procent salt der er i en bestemt saltvandsprøve. Og måden vi vil gøre det, det er ved hjælp af fældningstitrering. Og måden man laver en fældningstitrering på, det er ligesom ved at forbinde ioner indtil at alle ionerne i den startende prøve ligesom er forbundet til en andet ion. Og i det her tilfælde, der er det så, at vi gør det, at kloridionerne i natriumklorid, som er det salt, vi bruger, eller som det salt, der er i saltvand, de vil forbinde sig til sølvionerne i sølvnitrat, som er det, den væske, vi sender ned i saltvandblandingen. Og der vil sølvionerne så binde sig til kloridionerne, og det vil de gøre indtil at at der ikke er flere kloridioner, fordi der er jo en bestemt mængde kloridioner nede i den her saltvandsblanding. Og når alle de kloridioner, det kan man også se her, hvor at de her turkis bolde, de ligesom skal illustrere kloridionerne, og de røde bolde her, som man ligesom kommer ned i saltvandsblandingen, de skal illustrere sølvionerne. Og de sætter sig så sammen herovre, som man kan se. Og når alle kloridionerne har sat sig sammen med et sølvion, så vil den ligesom være mættet, og der vil danne det her bundfald, og det vil det man også kalder et ekvivaleringspunkt. Så ligesom at det punkt, hvor at ekvivaleringspunktet er ligesom det punkt, hvor at der ikke er flere kloridioner, som sølvionerne kan binde sig til. Så der begynder ligesom at komme et overskud af sølvioner nede i den her væskeblanding. Og det kalder man så ekvivaleringspunktet. Og grunden til at sølvionerne de binder sig til kloridionerne, og de gerne vil sætte sig sammen, det er fordi, at de opfylder oktetreglen på den måde. Oktetreglen, det er den regel, der siger, at de her ioner, de vil gerne have 8 elektroner i den yderste skal, ligesom ædelgasserne har. Og derfor vil de gerne sætte sig sammen med nogle grundstoffer, som der ligesom enten mangler eller har et overskydende antal elektroner i den yderste skal. Og så kan de ligesom afgive og modtage ioner fra hinanden, således at de begge to kommer til at have 8 elektroner i den yderste skal, og så har de opfyldt oktetreglen. Og måden man stiller det her forsøg op på, det er at man starter med at tage den her saltvandsblanding, og så tager man 1 del saltvandsblanding og 10 del demineraliseret vand i. Så der ligesom er så det kun er 10% af den her blanding man laver, der ligesom er det originale saltvand fra saltvandsprøven. Og grunden til at man bruger demineraliseret vand, det er bare for at sikre, at der ligesom ikke er rester af kemikalier eller andre ting, der ikke skal være i vandet. For at sikre, at det ligesom er helt rent. Og når man så har lavet den her blanding, så skal man hælde 10 ml af den her blanding, hvor 10% af den kun er den her saltvandsprøve. Der skal man ligesom afmåle 10 ml, og så skal man notere vægten af de her 10 ml. Og i vores tilfælde, der blev vægten 9, hvor vi lavede det 2 gange, og gennemsnittet af de her 2 vægte, det blev så 9,965. Så det er det tal, jeg bruger til at beskrive vægten af den her saltvandsblanding, blandet op med vand. Og så kommer man det ned i det her bæreglas, som der er illustreret her. Og så skal man tilsætte noget indikator, fordi indikator den kan vise, hvornår det her ekvivaleringspunkt sker. Så når der kommer et overskud af de her sølvioner, så vil indikatoren farve væsken. Den er gul, når indikatoren kommer i, og så bliver rød, når ekvivaleringspunktet kommer. Og derfor så når ekvivaleringspunktet kommer, så kan man altså stoppe for tilførelsen af sølvnitrat, og så afmåle, hvor meget sølvnitrat der er brugt, før at alle de her kloridioner, de ligesom er blevet sat sammen med de her sølvioner. Og derfor bruger man sådan en her burette til at afmåle, hvor meget sølvnitrat der er brugt. Så den starter heroppe på 0, og så når man åbner for den, så vil der altså stille og roligt ryge sølvnitrat ned i den her væske. Og når væsken så bliver rød på grund af indikatoren, så stopper man med tilførslen af sølvnitrat, og så kan man så afmåle, hvor meget sølvnitrat der er brugt, før at væsken den er blevet farvet. Og
Og man skal anbringe en magnet hernede, det ved jeg ikke, om jeg fik sagt, men det får bare blande væsken rundt. Så den her indikator, man hurtigere kan se, når den her indikator bliver farvet. Så det bliver blandet bedre, og ionerne kan binde sig bedre. Og så den her mængde af sølvnitrat, der er brugt, den skal man også notere. Og i vores tilfælde, der blev der brugt 2,4 ml sølvnitrat. Og yes, så vil jeg begynde at lave nogle beregninger nu. Og vi ved, at jeg har et beregningsskema her. Og der ved vi, at stofmængdekoncentrationen, den er 0,1 mol af de her sølvioner. Og volumen eller rumfanget, det er 2,4 ml. Og måden vi så finder N, som er stofmængden på, det kan vi gøre herinde. Den finder vi ved at gange C, som er den her stofmængdekoncentration, med V, som er volumen eller rumfanget. Og der er nogle enheder, som der lige skal afstemmes. Og vi har den oprindelige her, hvor vi fjerner den her, hvor at vi har 2,4 ml, og det bliver så ganget med, altså 2,4 ml, ja, og så bliver det ganget med 0,1 mol per liter. Fordi det er ligesom det, man afmåler mol i, det er mol per liter. Eller, ja. Og for at få afstemt det, så siger vi altså 1 liter over 1000 ml. Fordi så kommer liter til at gå ud med hinanden, og milliliter kommer til at gå ud med hinanden. Og så vil vi altså ende med at få vores resultat i mol, og det vil vi gerne have. Og det er altså den her altså stofmængden, som vi skal udregne, den vil vi gerne have angivet i mol. Og så fordi Tian Speyer ikke kan beregne med de her forskellige enheder, så har jeg fjernet dem her. Og så kan vi se her, når vi trykker enter, så kommer resultatet frem her, og det er altså stofmængden af de her sølvioner, det er altså 0,00024. Vi vil lige skrive ind i vores beregningsskema. Så den her. Og hvis vi så går videre, så skal vi finde molarmassen af natriumklorid nu som næste step. Og der har jeg været inde i et periodisk system og fundet ud af, at molarmassen af natrium, det er 22,99, og molarmassen af klorid, det er 35,45. Og for at finde molarmassen af natriumklorid, så skal man blot plus de her to tal hinanden. Så molarmassen, det er altså 58,44. Og næste step i de her beregninger, det er at finde indholdet af salt i saltvandet. Og det beregner man ved at tage stofmængden af natriumklorid og gange det med molarmassen af natriumklorid. Og ja, og det har jeg så gjort hernede, hvor vi ligesom vi tager det her stofmængden i som er 0,00024 mol, og så starter vi med at gange det med 10, på grund af at vi har ligesom brugt den her fortyndede saltvandskoncentration, og den skal vi ligesom og da den kun indeholdt en tiendedel af den originale saltvandsopløsning, så skal vi gange med 10 for at finde opløsningen, eller finde procentdelen af salt i den her originale saltvandsopløsning. Og så skal vi gange det tal med molarmassen af natriumklorid, som er 58,44 gram per mol. Og så har jeg lavet beregningen hernede, og den bliver altså angivet i gram, fordi at mol går ud med hinanden. Og til slut her, så det er så det, jeg er kommet frem til, at det så er 0,14. Og til slut, så skal vi så tage den gennemsnitlige vægt af den saltvandsmængde, vi ligesom målt op til at starte med i vores forsøg. Og det var, nu har jeg skrevet forkert her, men det var 9,99565 gram. Og så skal vi tage massen af salt i saltvandet, som vi fandt heroppe.
Og så skal vi tage vægt, og det skal vi dividere med vægten af saltvandet, som er den vægt, som vi ligesom tog til at starte med, ned som der blev blandet med sylnitrat. Og så gange det med 100 for at finde procentvise andel. Og så skal vi også lige her. Og når man så, der går de to enheder ud med hinanden, fordi det er gram begge steder. Og så kan vi gange med 100, og så finder vi altså ud af, at saltvandsprocenten i den her specifikke saltvandsprøve, som vi har, den er altså 1,4%. Og det var måden, og det er den måde, man finder ud af, hvor mange procent sådan noget her saltvand indeholder af salt. Det kan man gøre ved det her fældningstiltrængning. Og i vores tilfælde var saltvandet altså 1,4% salt.